Godmorgen alle sammen. Jeg har lige det her på, fordi jeg vil lægge mig op. I dag er det torsdag, og klokken den er 9:45. Jeg er træt i dag, selvom jeg så faktisk op klokken 7:15 for at komme med min mor på arbejde. Og så tog jeg Rema, fordi de skulle have nogle istegninger og tamponer. Og så kørte jeg hjem, og så lå jeg ind i min seng lidt tid og tænkte, okay, jeg holder mig vågen. Og så tænkte jeg, okay, jeg kan også lige tage en time. Og så sov jeg, og det var bare dejligt, og nu er jeg træt. Men i dag, der skal jeg hygge med Franne. Vi er sådan sammen 1-2 gange om ugen. Det er derfor, hun er med i sådan alle mine vlogs. Men det er bare så hyggeligt, at jeg var sammen, når hun endelig er fri. Hun arbejder hele tiden, synes jeg. Og så skal vi i Plantorama, fordi at de har pyntet op til jul. Og vi elsker at være i Plantorama, når der er jul. Og det er bare så hyggeligt, fordi det er den der kæmpe Plantorama ude i EU. Så stor. Så der skal vi ud, og så tager vi ind på Starbucks. Fordi hvis I har set med i 2 andre vlogs med Franne, så har vi forsøgt at få Pumpkin Spice 2 gange, hvor den har været udsolgt på den i Aarhus. Men i dag der udkommer deres juledrikke, 3 juledrikke, så vi skal ind og have dem alle 3. Så det gør vi i dag, for så kan de altså ikke blive udsolgt. Så nu vil jeg lige lægge min makeup. Hvad er det, jeg kan høre? Ambulance. Jeg vil lige lægge min makeup færdig, jeg mangler faktisk bare mascara. Og så skal jeg lige fikse mit hår og tøj på, og så skal jeg lave en iskaffe til os, fordi vi tager Plantorama først. Og så har jeg lovet at tage iskaffen med. Så ja, det er bare det. Jeg vil lige vende, jeg tror, jeg vender tilbage, når jeg er i bilen, fordi jeg har lidt... Ej, okay, jeg har en halv time, inden jeg skal køre cirka, og så skal jeg hen fra den lidt bane. Hvorfor kan jeg blive ved med at høre ambulancer? Nå, vi ses. Okay, jeg har vores iskaffe. Klokken den er... 20 minutter over, jeg skal være der om 14 minutter. Det er perfekt. Ja, det er hende, der skriver, det er godt for hende, der skriver, at jeg er vågen. Den er tøjpøs, som jeg altid på. Jeg lever i den, det synes jeg egentlig ikke. Her har jeg bare sådan nogle brune, lilleagtige bukser på. Rigtig efterårs outfit, og jeg glæder mig så meget til, at hun skal smage den her iskaffe. Jeg er kommet frem, og jeg kom faktisk 2 minutter for sent, fordi da jeg lige var kommet op for enden af min vej, så kom jeg i tanke om, at jeg havde glemt at putte chokoladesirup i iskaffen, og det er meget vigtigt. Letbanen er heldigvis forsinket den 20. dag nu, og den er først kommet nu, så det er meget heldigt. Så nu skal jeg bare lige vente på, hun kommer. Vi er kommet frem. Har du hos Akai? Nej. Jeg kommer frem til Plantu. Franne skal ind den her. Ikke have min næse i røven. Jeg gør sådan her. Ind, Franne. Du var der også sidst. Det er ikke cute med mig. Nå, nej. Vi vil engang have mundbind på lige nu. Næ. Ej, de har julelatte. Så kunne jeg lave den der kop. Det ligner den der tallerken, vi sendte i går. Den der vil jeg have derhjemme på værelset. Dit hår derovre så. Hende derom. Jeg er faktisk mindst i nøgen. Det er sådan, at Frannes ud, da jeg mødte hende. Frannes skal shoppe i dag. De kan godt snakke. Oh my god. Goddag. Goddag. Den løfter hovedet, yeah, hver gang de siger noget. Han siger, til de kigger på hinanden. Hvorfor kigger de sådan på hinanden? Se. Tada! Det har vi så billedet sidst. Skal jeg tage et billede igen? Pind, ja, det var kun julekulder sidst, var det ikke? Ej, den er kæmpe stol, det så ud. Det var da dumt. Ja. Se, der er sådan vildt mange julespil. Det er ikke dumt. Ja, så i stedet for at spille med terninger til pakkelej, så spiller man med kort og sådan noget. Har du nogensinde haft sådan en her? Jeg har aldrig haft sådan en her. Ja, det har vi hvert år til mine brødre. Jeg har aldrig haft det. Hvorfor ser den ikke? Så står der lige nogle gaver ude foran nogle gange. Nogle gange så er det lidt mel, og så er det lavet nogle store fodspor i mel. Ej, cute. Jeg ønsker, jeg havde yngre søskende, så man kunne sådan lave sådan noget. Vil det? Nå. Det er det ikke sjovt? Du synes, det var irriterende. Kan du ikke anbefale det? Så vi købte grimme julesweaters. 200 kroner for en grim sweater. Det gør ikke dyrt. Det var herovre, vi brugte lang tid sidste år. Så lang tid. Fordi Franne skulle finde de her. Og sådan kunne vi godt spise. Se, hvor hyggeligt. Så jeg kan godt have et kæmpe juletræ, og så have sådan nogle her kugler på. Nej, se den her. Pæn. Vi får noget pampasgræs. Franne skal. Ja, det står der. Spray med hårlak. Ej, smart. Så drysser de ikke. Min drysser altid, når jeg skal rykke vasen for at støvsuge. Og så har vi fundet en lille juleklæder til Bumle og nogle lyskæder og sådan noget. Det er ret billigt, men jeg får 3 stykker for 60 kroner ind i Plantorama. Der er tit folk, der spørger, hvor de er fra. Jeg købte mine på Strøget i Aarhus ved den der grønthandler ting, men der har de dem jo sikkert ikke hele året. Så nu kan I få dem i Plantorama. Jo. Så er vi færdige i Plantorama. Vi brugte under en time eller sådan noget. Jeg tror sidst, så brugte vi 3 timer. Men det er fordi, nu tager vi over på Gardnergården, som ligger lige overfor. Som også er hyggelig. Hvad har jeg gjort af min lille? Og jeg sidder på den. Og så tager vi i Salling. Hvad er klokken? 11:45. Vi har kun brugt 3 kvarter derinde. Altså, hvis vi ligger sådan her ved sofaen, ikke også? Mm. Så går han sådan herind under.
vil han ikke have, han presser på for at komme ind derunder. Cute. Det er hendes hund. Synes jeg selv, at jeg bruger eller sådan noget. Ligger han og krasser. Vi kommer på gartnergården. Vi vil gerne finde et stykke julepynt at købe. Og så vil vi gøre det til en tradition. Selvom vi gjorde det ikke sidste år. Dumt. Men så starter vi i år. Se, som er små nogen. Okay, vi har fundet vores stykke julepynt. Vil godt bruges, de er så pæne. Ej, den fokuserer ikke. Jo, sådan der. Pretty. Vi er kommet ud på Starbucks, og vi har fundet denne her, som er så flot. Og den koster kun 109 kroner. Den er perfekt. Den her er faktisk også pæne. Ja, den er cute. Til en lille varm. De er alle sammen pæne. De er slet ikke så pæne op i den anden. Vi har fået bestilt, og vi har bestilt 4 drikke. Vi har bare bestilt dem i små. Men vi har bestilt 2 varm kakao. De har fået sådan en ny truffle, et eller andet deluxe varm kakao, der ser så lækker ud. Og så har vi bestilt en gingerbread latte og en toffee nut latte. Så nu skal vi smage på det hele. Prøv at se deres julekopper jo. Cute. Jeg føler, at toffee nut og den der smager ens kakaoen. Men der er jo kaffesmag. Nå ja. Okay, skal vi prøve? Okay, skal vi starte med den? Ja. Toffee nut. Vi deler altså. Vi er også lidt i coronakris. Okay, toffee nut først. Jeg skal huske min vin. Hvad siger du? Den smager bare latte med virkelig meget karamel i. Hvad det smager af? Det smager af... Ja, altså, har du været inde i en Yankee Candle butik? Det smager af... Det smager sådan, som det dufter i amerikanske huse i efteråret. Sådan de der Yankee Candles. Sådan dufter de. Bath & Body Works. Mm. De der lys, de har. Den er ok. Den er lidt efterårsagtig. På gingerbread, den tror jeg er god. Ja. Er den ikke god? Ja. Måske du godt kan lide. Ja, jeg fik også noget på, der er ægte gingerbread i, tror jeg, eller sådan noget. Det er sådan det der topping der ovenpå. Der er virkelig mange klumper. Jeg synes, den er god. Det er lidt bedre end toffee nut. Det synes jeg ikke. Så drikker du toffee nut. Mm. Ej, jeg synes faktisk, den er god. Den er mega julet. Jeg har bare ikke lige klumperne, der er ægte brunkager i. Så lige smager igen. Jeg tror godt, du kan lide. Man skal lidt vende sig til. Jamen, jeg kan ikke lide at komme en lille klump. Nej, der er mange. Der er hakket brunkager i, tror jeg. Nej, slet ikke. Det er der nok oven på flødeskum. Jeg har en træls eftersmag. Okay, lad os smage. Vi har købt en varm kakao hver. Fordi den er sikkert god. Den er lidt tynd. Jeg vil hellere have en almindelig varm. Det vil jeg også med mandelmælk. Den var lidt bedre anden slurk. Ja, der havde den lidt mere smag. Man skal røre den lidt rundt. Men jeg vil hellere have det, fordi I skal prøve at tage på Starbucks og så få en varm kakao med mandelmælk. Det er det bedste, for det smager af marcipan. Den er fin nok. Men den er helt almindelig. Og jeg kan ikke lide de klumper, der kommer i munden. Okay, skal vi rank dem? Ja, bedre. Den her smager nok bedst, men den er lidt kedelig. Så jeg vil nok tage gingerbread som første. Jo, vælte, det vil jeg tage som sidste. Jeg vil tage toffee nut som sidste. Fordi den er alt for karamel. Det er sådan, der er lige kommet 3-5 pump for meget karamel i. Er det rigtigt? Men den der, den kommer der sådan nogle klumper i. Ja, det er det eneste. Der skal ikke være klumper. Det er faktisk lidt skuffende. Mm. Kakaoen er lidt tynd. Den der er der klumper i. Jeg tror, jeg tager den her som min nummer 1. Toffee nut? Ja. Det er alle de her klumper. Men det smager godt, synes jeg. Det var vores lille taste test. Mille er lige kommet forbi. Se Mille. Se hvor cool Mille er i dag. Skal jeg lige lave. Ja. OOTD. Okay. Ja, det var dem jeg sagde, der var regnbukser, så købte du dem alligevel. Min bukser er fra Co-Couture. Og jeg tror, jeg har taget fra en eller anden veninde på et tidspunkt. Okay, er du sådan en? Og den her er fra Just Female. Min sko er fra UGG. UGG? Min strømper. De er ikke fra UGG, Mille. Min strømper er fra Gullig. Det hedder UGG. Min taske er fra Stella McCartney. Pas UGG på. UGG. Hvad kalder I det? Hvad hedder det så? UGG. Oh my god, tror du ikke, det hedder UGG? Min mor kalder dem UGG. Klokken er blevet 20 minutter over 2. Og vi går egentlig bare hen til bilen nu, og så kører vi hjemad. Eller først kører jeg fra en toiletbane, og så kører jeg hjem og henter min mamma fra arbejde. Jeg er kommet hjem, jeg har fået hentet min mor. Og så har vi lige fået tømt postkasse, vi har ikke tømt vores postkasse i 1000 år. Og der var kommet en lille pakke, det er reklame, men det er fra et event, jeg var til. For så vist langt til siden, jeg var til sådan en mix-event, og det var blevet gjort coronavenligt, så man kunne sådan prøve alle farverne, de var sådan nemme, alle deres foundations og sådan noget, du kunne prøve farverne på sådan virtuelt på mobilen. Og så skulle man skrive sin farve ned, og så har de sendt det nu. Så det er cute, deres Can't Stop, Won't Stop Concealer, Born to Glow Foundation, endnu en concealer, Born to Glow Concealer, Can't Stop, Won't Stop Foundation. Okay, der gik lidt længere tid, men det er fordi min mor og morfar, de er kommet, så jeg lige siddet og snakket med dem. Så skal jeg hænge mit julelys op. Jeg har fået batterier i den første,
Fordi jeg skal have en til at hænge rundt om mit spejl her. Det havde jeg også sidste år. Og så plejer jeg så et net bag min seng. Men det synes jeg er lidt for meget, så jeg har købt sådan nogle, jeg bare skal have rundt om min billedrev. Nu tænder. Ej, jeg elsker julelys så meget. Lad os se, om den passer. Så bare lige have lidt tape på eller sådan noget. Så. Okay, jeg skal den lidt længere. Ej, den er ikke helt langt nok. Ja, det er fint nok. Det siger vi. Okay, jeg må lige finde noget tape på et tidspunkt. Jeg har fået hængt lyset op, og jeg ender med at putte tape på, så det hænger fast. Og så har jeg fået hængt min lille fugl op, som er fra nykøbt. Så cute, at den sidder der. Måske jeg putter den på juletræet, når vi får det. Og så har jeg fået hængt de her op. Det var lidt besværligt. Det er flot, synes jeg. Det er cute. Og nu skal Bumle til aftensmad. Kan du gå? Jo, det skal aftensmad. Og jeg plejer at løbe om torsdagen. Ved I nok godt. Men jeg er så træt i dag. Så jeg bestemmer for at gøre det i morgen i stedet. Fordi der er jo sådan en dag på ugen, hvor jeg holder sådan to dage fri. Og det plejer at være fredag lørdag. Nu tager vi torsdag. Onsdag torsdag. For jeg er træt i dag. Er du sulten? Yeah. Jo. Køb forresten også denne her i dag. Fordi vi gerne vil have sådan en pæn håndsprit til at stå. Klokken er blevet lidt over 8, og vi har ikke spist endnu. Min mor har glemt at tænde ovnen. Så der går endnu længere tid, vi skal spise. Men jeg er så smadret i dag. Jeg synes bare ligget her lige siden jeg bloggede sidst. Så jeg skal egentlig bare spise aftensmad, og så skal jeg stille dem på computer. Og så skal jeg lave absolut ingenting resten af dagen. Og jeg fryser helt vildt. Jeg er sådan helt Jeg tænker faktisk at afslutte vloggen nu, fordi at jeg bliver kedelig resten af dagen, kan jeg mærke resten af aftenen. Jeg håber, jeg kunne lide video. Hvis I har kunne lide den, så gå ned og skriv Starbucks. Og så håber jeg bare, Så håber jeg bare, jeg kunne lide video, og I har det godt. Og jeg tror, jeg fatter det ikke. I det mindste er mit værelse mega hyggeligt med det her julelys. Og prøv at se herovre. Så hyggeligt. Jeg håber, jeg kunne lide video, og I har det godt. Og så ses vi bare i min næste video. Hej.